Plus min gamle bil, den var sådan, den væltede hele tiden. Og jeg kunne ikke finde ud af at få den op igen. Og så kom der en eller anden, der havde bygget sin bil, så han kunne få andre op igen. Det var ret nice. Ja. Smart. Jamen jeg mener sådan, han også kunne gøre det med andre mennesker. Jeg kan se ham. Ja, jamen hader jeg. Yes! Ej, det var sådan, du døde lige da der kom venner. Jeg kan åbenbart stadig køre, når jeg har mistet 3 af mine hjul. Makes sense. A lot. Not. Nu er der en af mine venner, der spiller Team Fortress. Nope. Nope. Shit. Det går egentlig ret godt på vores team. Er du livet? Ja, det er godt nok. Yes. Hvis du rammer perfekt med dine plasmakanoner, så kan det gøre så meget skade. Ja. De er kun én tilbage, og så vinder vi. Vi gider ikke engang, vores hold gider overtage, vi går bare efter den sidste. Ja. Team victory! Lad os se. Jeg fik. Okay. Det var mange penge faktisk. Yay! 16 points. Hvor dyr er den første railgun, ved du det? Jeg tror, den koster... Jeg er ikke sikker. 1000? 10.000. Okay, 9000. Jeg er ikke sikker. Seriøst? Ej, det tror jeg altså ikke. Men ja. Er du klar? Jeg synes lige, jeg var 10 i før. Ja. Okay. Vi har 2 til 3 nu. Vi har en sniper på vores hold. Og en laser tank. Og der er en, der er ret smart her. Vi har en af de der railgun flyvende mennesker, som har puttet skjolde rundt om alting. Det er ret smart.
Den her bane er der faktisk ret mange covers. Nope. Jeg vil lige op på den der radar receiver dims. Satans. Vi kan faktisk godt bruge noget hjælp her. Vi har sgu ret mange plasmager. Vi har 3 plasmager. En bil løber ikke. Shit. I det mindste har jeg stadig min thrusters. Og nogle drejehjul. Kør! No! Vi dør.